Hvis du er sammen med en på 16 år, en lille pige på 16 år, som 42 år gammel, så er du det, jeg kalder et pædosvin. Det mener jeg kraftedeme. For satan, mand. Så er du det, jeg kalder et pædosvin. Du kravler under dynen til en kvinde, og hun ligger og sover, og du tager hende på brysterne. Det er faktisk forsøg på voldtægt. Så det gør man kraften bare ikke. Så er du det, jeg kalder et pædosvin. For satan, mand. Tree.